velkommen til en ny dag. Hvis I ikke så det i går, så fik jeg købt et Rolex. Jay, han er kommet tilbage. Hey, Jay, lige den her gang. Tag nu. Hent den, Jay, hent den. Jeg er fred, og jeg er en tid knægt nu. Og nu er jeg hård, hvad? I dag er der også blevet gjort rent. Det er vi mega glade for, det er... Det er Christine. Vi går lige ind og takker hende. Hallo, Christine. Thank you. You're welcome. Thank you. Så står vi udenfor. Prøv at høre, vi skal også få lavet musik hernede, men vi har ikke fået gjort det nu. Vi går snart i gang. Det her er lige præcis korrekt. Jay, han fyrer for beats. 360. Lad os lige gå i solen. Ej. Bare endnu federe. Det. Og her, der har vi simpelthen Jays room. Niklas kommer. Niklas. Ja, hvem? Top swag, veninder. Det kommer her. Jeg kom til at nå ham. Kommer han. Jeg havde ikke regnet med det. Mener du det? Han kommer fucking nu. Jeg har sgu da ikke regnet med det. Han kører lidt på. Nu løser det, så gør vi det. Men jeg har sgu da ikke regnet med, at han tager til Dubai, mand. Ham og Frede, det er... Det kommer ikke. Jeg tror ikke, det er ikke en god kombo, det der. Du har slet ikke sagt det til Frede. Nej, men jeg har ikke sagt til nogen. Jeg har sgu da ikke regnet med, at han dukker op, mand. Vi er 7 timer i en flyver den vej fra den. Nej! Frede? Kom her. Hvem holder du? Nej, jamen, jeg ved ikke. Der holder en mand derude. Ja, det er Niklas. Niklas kommer herover. Hvem er Niklas? Ja, ja. Niklas, veninder. Det vil jeg ikke. Lige fucking skrevet nu. Nu? Ja, ja. Hvad sker der? Jeg har ingen idé, men der står en mand derude. Så hvad er det for en mand, der står derude? Jeg ved ikke, hvorfor du bliver ved med at spørge mig. Jeg har sgu da ingen. Rolig, ikke? Smiler bare. Okay. Hvad så, Niklas? Sæt synet, eller hvad? Hvad så, mand? Ej, se det her! Jeg har hørt noget af din musik! Ej, Albert, nej! Nej, stop dig selv! Ja, hvad? Nej, nu skal vi ud i ørkenen jo! Hvad? Hvor skal vi hen? Hvad er det, vi skal? Hey! Hvad sker der? Drik, hvad er det her? Jacob, Hvad er det, stop? Hvad sker der? Det skal ikke spørge mig om, hvad foregår der? Jacob, var du ikke alene for det første? Jeg tror faktisk, at du skulle på en eller anden måde. Jeg har ikke lige fået fortalt, at jeg har fader. Så vi skal på ørkentur nu, eller hvad? Vi skal i den dybe ørken. Hvad, man bliver skudt derude? Det gør vi i hvert fald ikke, det må du ikke sige. Det er ja-hatten nu, nu er det ja, og så er det inde i bilen. Mustafa. I'm from Extreme Tourism. Ja. Kommer du bare ind i den bil? Hvad mener du, jeg har betalt kassen for det her? Det er jo min chauffør, det hele. Albert, kom nu. Danmark. Jeg er kæmpe fan af Alper. Du har skaffet det her, altså hvad skal vi? Det finder du ud af. Okay. Skal vi ud i ørkenen? Jeg ved ligesom også en pukkørn. Hvad siger du, Fred? I bliver positivt overrasket. Ja, to travel 45 minutes to reach that desert. First, we will start the dune bashing. Dune bashing, hvad det? Ja, yeah. Vi skal ud og køre i sand. Du laver også musik, og du er jo... Niklas har lavet alle de store top swag, veninder. Det er rigtigt nemlig. Then after, we will go to the sunset, camel farm. Skal vi ud og ride på kameler? Det skal vi da. Mener du det? Det skal vi da. Bare jeg altid vidste, det var dit største ønske nogensinde. Jeg skal ikke ud og ride på sådan en kamel der. The first thing. We have to travel like 45 okay? Ja. Okay, han fører os et eller andet sted hen. Han snakker lige telefon. Den er godt bygget op, den her. Den er der. Hvad det er. Dreng, den er bygget sådan her, fordi hvis det nu er, den vælter, så... Vælter? Hvad mener du med vælter? Så vi skal jo ud i ørken. Det er nogle ligesom bakker, ikke? I sand. Det skal nok gå. Hvor fører du os hen? Jeg hører ørken, jeg hører sand, jeg hører kameler. Det er mavedans. Mavedans? Yes. Laver du mavedans? Jeg gør ikke. De andre skal nok. Ude i ørken. Hvad er det, han har spurgt om? Men han vil gerne høre din sang. Ja, of course. Super godt. What do you think? What? It's in Danish. Jeg også noget dit, Niklas. Fyr den af. Og det er Niklas, der lige har lavet Follow Me. Og det kan han godt lide. Det kan bare en bedre lide, den der. Du laver mange hits, Niklas. Det skal nok komme til dig en dag. Hvad er det, du siger, Niklas? Lad være med at lytte til din veninder. Jeg kan ikke lade være. Okay, guys, we have 10 minutes. Yeah. So we can hear. Really amazing voice. Yeah. Really like it that. Thank you. See you, Albert. We are back here, Albert. Okay. It's a big gift from the God. Yeah, okay. Really. I have a gift from God. Han siger selv, jeg har fået en gave af Gud, så altså... Fedt. Nice. Ja, yeah. Så det er bare... Nice. Jeg ved ikke helt, hvorfor jeg skal være her alene, men det er fedt. Jeg vil gerne indrømme, jeg er lidt bange. De andre er efterladt, og jeg sidder her alene med ham der. My voice? Mashallah, English song. We have a belly dance. Niklas! Hvad laver I? Hvorfor skal jeg være inde i bilen med ham der? Jamen, det ved jeg faktisk ikke. Hvad sagde han til dig? Han sagde, at jeg havde fået en gave af Gud. Var det ikke det til mig, han sagde det? Det, han sagde det også til mig. Forresten, jeg kan godt lide Ulla. Okay. Jeg hørte Ulla med Torben, og så sagde Torben, at han kender Ulla. Så vi ringede til Ulla, men jeg tror, det var Ullas veninde, der også hedder Ulla. Og var det så hende, så sagde Torben, at jeg ikke skulle ringe. Jamen, jeg siger, at var det Ulla? Ulla, altså Torben, Ulla. Hvem var Ulla? Jamen Ulla er 43. Nå. Du har mødt Ulla. Og det har jeg måske. Prøv at høre, hvad Niklas siger. Gør, hvem han har mødt. Ulla. Ulla? Altså Ulla. Ja. Hvor? Hernede? Jamen jeg mødte Ulla via Torben, så da han sagde, at vi skulle ringe til Ullas. Så
så det var... Så Torben sagde først, lad være med at ringe? Det, altså, det forstod jeg ikke så meget. Nej, men Ulla spurgte, men så sagde Torben, at hvis du ringer... Det er da for vildt. Altså, Torben kender Ulla. Torben. Jamen, hvis Torben siger, at det er Ulla, som hun ringer til... Det der, det forstår jeg ingenting af. Nu skal vi i hvert fald ørkentur, og tror I, Albert glæder sig til det? Kameler, helt lortet. Hvad siger du, Niklas? Jeg siger, har I nogensinde set Saudi-Arabien? Kommer ikke ind, desværre. Albert prøvede før. Hvor er det, vi skal hen? Vi skal langt, store, dybe ørken. De samler folket op. Det var planlagt der for mig. Det har jeg. Jeg vidste, du ville ride kamel. Wow! Så er vi klar? Ja, nu skal vi afsted igen. Nu skal vi ud i den rigtige ørken. Okay, nu skal vi for real. Ja. We're going to the real thing now. Ja. Okay. Nu kan det være, at vi ikke kommer tilbage igen. Ja, har ikke særlig meget kontrol over det her. Fred? I værste fald kan vi godt dø af det. Jeg tænkte på Albert. Ja. Jeg har en overraskelse til dig senere, nemlig. Dem bliver du glad for. Altså, ude i ørkenen? Den tager vi senere. Ja, det er for gave, Niklas. Jeg vil ikke bare spille med på den. Men Niklas, vi er virkelig glade for, at du tog 7 timer herover. 7 timer? I fly. Det er så 7 dage. Jeg vil ind over Rusland. Så vi er ved at komme ud af imod ørkenen. Niklas! Nu er vi i ørkenen, Albert. Okay. Albert, nu må vi godt gå ud i ørkenen. Det er ørkenen, det her. Yes, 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 så er vi herude, mand. Vi skal køre langt derne ud af. What do you think? Please go there. Okay, jeg skal gå den her vej. Ja, yeah, ja. Yeah. Jeg ved ikke helt, hvad han mener. Drenge! Hvad siger I til dig? Er det første gang, I er ude i ørkenen? Ja, sådan her vil jeg sige. Ja, yeah, altså, jeg har sgu ikke været ude i ørkenen før. Prøv at spille en bakken, alt. Kører vi på de der sandbakker? Det gør vi i hvert fald, at vi kører på siderne det hele, og det bliver vanvittigt. Hvis vi vælter, så er det det. Det bliver crazy. Crazy! Ja. Hvad sker der, Niklas? Der er piger. Jamen, jeg tænkte, at du vil jo have lidt selskab på turen, tænkte jeg. Du kan da spørge dem. Skal jeg gå over til dem? Girls? Hvor er I fra? Where are you from? Så lader vi lade damer. Hvad er det? Så er det fint. Niklas? Ja. Det bliver sygt sur, det her. Du har meget glædet dig til. Han er lige i gang med at tage luften ud af dækkene, fordi vi skal ud og flyve. Niklas? Vi skal ud og flyve. Albert, det er det der, vi skal deroppe, kan du se? Skal vi også op og flyve, så vi gonna fly? Like this. Okay. Ja, man kan gå i bare tage det her sand her. Der er skorpioner her overalt, så I skal slet ikke gå med. Der er masser. Hvad med mad? Hvad med mad derude? Vi skal overnatte derude, jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke helt endnu. Vi finder ud af det. Nu skal vi i hvert fald køre, Albert. Det er nu. Kom. Det er døden selv at hoppe ind i den bil og køre væk nu. Jeg har selv fucking nøgen. Kunne du bare huske at tage din sel på? Are you ready, guys? But if you feel sick, please let me know. Okay. Nej, det kan jeg ikke lide. Hvad sker der? Der er en eller anden helt galt, eller hvad? Hvad sker der? Jeg tror, der er en, der er faldet ud af bilen eller et eller andet. Hold nu kæft, hvad er det? Jeg ved det ikke. Der er total panik, jo. Jamen, jeg ved ikke, hvad der er sket endnu. Prøv at se. Der er angreb, jeg ved det ikke. Var der det? Jeg ved ikke, om det er den bil. Altså, kan man blive kidnappet hernede, Niklas? Der er rigtig mange spørgsmål, Albert. Kan man blive kidnappet? Albert, shh, nu sagde vi lige, du spørger for meget, og så skal du være stille. Jamen, kan man blive kidnappet? Dude, camels? Yeah, they're really friendly. You can touch them, you can hug them. Okay, Jay, hvad sker der? Der er heste her. Vi stopper nu, fordi nu er der kameler. Can I kiss the camel? Of course, yes. Den er god, den der. Vil gerne kysse? Nej, det er nøjeren. Nej, det kan jeg ikke. Skal jeg kysse den? Nej. Jeg tager ikke. Den bider mig, den spiser. Okay, skal jeg prøve igen? Det er så nøjeren, Fred. Den vil sgu da æde mig, Niklas. Lukker han kamelerne ud nu? Jeg tror, han lukker dem ud. Hvad sker der nu, Jay? Jeg er faktisk ikke nøjeren. De bliver lukket ud nu. Hvad er det, han går over til dem? De kan ikke en skid. Nej. Fred. Nej. Nu er alle kamelerne altså bare gået herover, så jeg står helt alene med alle kamelerne nu. Nej, det kan Daddy D virkelig ikke lide. Prøv at kigge på den der. Don't go to them, huh? Hvad siger du? Don't go, because they are... They are angry? Ja. Yeah. Okay, de er helt oppe at køre, siger han. Altså, den prøvede ikke at kysse mig før, hun prøvede 100% at spise mig. They are angry, so they're trying to eat me. Yeah, maybe it's okay. All this. Hvorfor? Nu? Hvad skal du? I er ved at gå mark. Okay, vi skal ind i bilen, pas på. Niklas, ind i bilen. Niklas! Wow. Niklas! Okay, det skal jeg. Det vil nok bare ind. Jeg skal ind. Ja, hvad sker der? Wow, okay. Jeg synes, du skal være glad for, at du ikke kom helt for tæt på, så ville den æde dig. Det tror jeg. Var jeg lige ved at blive spist af en kamel der? Var det overhovedet kameler, det der? Det ved jeg ikke. Jeg troede, du sagde, det var safe. Jeg var ved at blive spist af en kamel. Det er safe. De kan dufte din panik. Jeg var faktisk lidt nøgen, det der. Det vil jeg sige. Det var altså lidt nøgen. Og for de sagde, ind i bilerne. Er det ready, guys? Ja, okay. Hvad sker der nu, Nick? Jamen nu kan du se, nu er vi på vej ud til det dybe ørken her. Jeg elsker det her! Nej! Filmen kan ikke smadre, vel, Nick? Nej! Vi
Du sveder, Albert. Det kan jeg da lukke. Holy man! You are crazy, man! Thank you. Nu er vi bare kommet helt midt ud i ørkenen. Det var crazy, man. Jamen altså, nu er jeg vant til det her, jo. Du er vant til det? Ja, ørkenstilen, du ved. Du er tit i ørkenen? Altid. Jay? Den der. Hvor Fred? Han sidder derude. Hvad? Er han okay? Ja, yeah. Albert. Ja? Yeah. Your friend is okay. No worries. Tror du, han er okay? Ja, yeah, he's okay. Er du okay? Fred? Jeg skal ikke med. Hold nu kæft. Jeg skal ikke med. Fred? Jeg har brug for lige at sidde lidt. Fred? Det der var ikke sjovt. Hvad mener det du? Det var nøjeren, for fanden. Jeg synes sgu da også, det var nøjeren. Hvordan er det lovligt, bør jeg? Fred, jeg synes, det er lige så åndssvagt. Prøv at kigge, hvor langt væk vi er. Kommer vi nogensinde hjem? Altså, og så skal vi videre. Så skal vi have kameler, vi skal give. Jeg vil hjem, jo. Fred, vi kan ikke gøre for det, jo. Jeg må komme hjem. Bare gå. Hvad? Smut, gå. Fred. Bilen er den her vej. Frede! For vil. Okay, klar. Hvad? Nej, jeg kommer. Hvad siger du? Nej, det er nøjeren herude. Du skal da heller ikke være her alene. Der er slanger og skorpioner også. Yes, this. What are you saying? We have a small extreme game. Small game. Put our flag on the top of the dune. Everybody will run. Niklas, du tager den der. Okay. Albert. Du gør det. Ej, jeg gør det ikke. Gør det nu bare. Du er en lyngse. Prøv at her. Skal jeg gøre det, eller hvad? Albert, du er nødt til at løbe nu, for ellers så kan det være, at vi ikke kommer hjem. So, I should run? Yeah. Have you seen Albert, the forest gone? I'm the guy. Okay, Niklas, du gør det også. Niklas gør det også. Run. Så vildt. Albert, du er nødt til Albert. Du har tabt. Hold nu kæft. Du var den absolut allersidste overhovedet. Jeg er jo ikke Forrest Gump. I'm sorry, Niklas, man. Jeg er virkelig skuffet, Albert. Jeg er virkelig skuffet. Hvorfor? Fordi du ikke tog flaget, kan du se. Nu går jeg bare. Jeg gider ikke mere, Albert. Ej, Niklas. Det kan du ikke. Jeg er født herude, Albert. Det er der mange, der ikke ved. Nu ved du det. Og Ulla venter på mig. How was my running? It's fantastic. I'm fast. It's like a walking. It's not running. Så sidder jeg her med drengene. Så putter vi noget musik ind, så det bliver fedt. Oh, min Ulla, vil du ikke... Like this? Ja, like this. Oh, du skal rulle min... Yes. Hvad er det, der sker? Dækket er sprunget. Dækket er sprang. Sprang vores dæk. Okay. Fred, vores dæk er sprunget. Ja, det er ikke så godt. Jeg kunne da godt mærke, det var vildt. Den der eksplosion. Man hørte den ikke rigtig, nej. We can't drive. Ja, ja. Hvorfor sker sådan noget der? Jeg ved det faktisk ikke. Jeg gider ikke. Nu er vi simpelthen kommet over til... vi er kommet derover, hvor vi skal have lidt mad at spise. Vi er langt ude i ørkenen. Vi skal redde kamelen. Nej. Hvad? Hvad siger du? Kamelen. Nej, hvad mener du? Albert, kom nu afsted. Hvad? Nej. Hallo. Ej, hvorfor siger han det der? Jay. Ja. Jeg kan virkelig lide det. Jay, jeg kan ikke. Jay. Jeg kan aldrig nogensinde tro, at jeg skulle prøve det her at redde på en kamel. Er det crazy, Jay? Det er crazy. Ej, det her, det er helt sindssygt. Mig uden ørken på en kamel. Det er sindssygt. Kan du lide det, Niklas? Det kan jeg godt. Hvad med dig? Jeg kan ikke lide det. Jay, bliv lidt væk. Pas nu på. Hvorfor ligger den så ikke ned, Niklas? Det kan man se, at Nick har prøvet før, det der. Nej. Jeg er bare langt over alle bjerge. Niklas! Hej! Albert, du er en tøsedreng, jo. Hva? Mener du det? Nej, det gør jeg ikke. Okay. Jeg synes, du er sej. Jeg fik prøvet det. Det er det. You should try it, girls. It's really wild. It's just as wild as me. Oh, I'm a really wild boy. Really? Ikke? You should try me one day. I'm really wild. Oh, really? Nice. Ladies, bliv midt ud i ørkenen, og der er en camp med kameler, der er helt muligt chavs. Nu er det fedt. Hvad? Nu er det fedt igen, ikke? Nu er der for øl, damer, der er drinks. Så kører vi igen. Hvad er det der? Kulturen i egyptisk gren. De kan faktisk blive 160 år gammel. Det er en sten. Det her, ikke? Det er en krukke, og så er der en slange i, og så vælter der vand ud af krukken ned i noget andet vand. Det er virkelig flot. Så er der bare kæmpe sandbjerge. Jeg hørte jo en lille fugl synge om, at vi får lidt lækker mavedans her senere. Gør vi nemlig. Og nu skal jeg have en sodavand. Så kan man bare få sodavand og drinks. Så er der bare tæpper her midt ude. Hvad? Det er det scene. Du kan få det hele vand, hele molechausen. Undtagen corona, og det skal Nick have endnu. Two likes på den her dato. Hvem er det, der snakker, Nick? Det er en eller anden, der snakker. Good evening, ladies and gentlemen. Hvad sker der? Crazy, crazy. Så, Albert, så er det nu, ikke? Så er det nu hvad? Hernede er Falke et meget, meget specielt. Nu kan du få lov til at holde en. Nej. Niklas, gør det. Så. Hvad sker der, Nick? No. Jo, kom nu, Albert. Ja, men jeg kan ikke lide det. No worries. Jeg kan ikke lide det. Jeg kan ikke slå mig ihjel. Fred, hvad kan den her? Den går direkte efter struben. Kan ikke få den igen nu? Nu må han meget gerne tage den igen. Han må. Can you take it again? Please take it again. Can you take it? Can you take it from me? Please take it now. Please take it now. Åh, det kunne jeg ikke lide. Og hun er sød hende derovre. Du er helt rart. Hej ladies. Daddy, skal du stå på snowboard? Nu skal du det sygeste. Jeg skal prøve at stå på snowboard i Sahara. Men ved du, hvad det hedder her? Hvad hedder det? Det hedder sandboarding. It's the wildest thing to do in Abu Dhabi. Er du klar, Fred? Kom så. Du er for vild, Daddy. Tag den i tilløb. Kom så, Daddy. There you go.
Du er for vild, daddy. Du er for sindssyg, daddy. Du er den sejeste, jeg kender, daddy. Stop, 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 inden du vælter. Det var for vildt, det der. Det var overhovedet ikke særlig sjovt. Det var for vildt. Du overskrider hastighedsgrænsen med, altså bliver 100 km i timen der. The belly dance is going to start right now. Hvad var det, Fred lige sagde? Der er mavedans nu. Jeg ved ikke, hvad der sker, men der er mavedans. Det her, det vil være lige noget for Anton. Jeg elsker det, mand. Yes! Jake, hvad sker der? Det er der Nick og Rolle op. De har taget Niklas Dam. De har taget Niklas. From England. They took a friend. Tak, du var fedt, din jeg gammel mavedanser, du var. Skal jeg hoppe op? Yes. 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 Hun ville sgu da have daddy. Du er for vild. Jeg siger, hun kunne også godt lide dig. Ja. Hvad laver Freden? Han har været lidt underligt, synes jeg, på den her tur. Fred! Gå nu bare! Hvad sker der? Gå nu bare! Hvorfor? Fordi hvorfor må jeg ikke danse? Hvad mener du? Både dig og Niklas har været oppe og danse, og jeg må ikke. Hvorfor må jeg ikke? Prøv at høre, hvad fanden sidder du bare her? Jamen, jeg vil også danse jo. Jeg vil også. Rigtig nok. Han blev ikke valgt. Så må du bare sidde her og kede dig. Kom, Jay. Vi går. Tag en pæse, Fred! Så gå, Edmund! Gå! Det er en kaostur, det her. Nu må jeg danse! Det er det fedeste i verden, Alvon! Lad mig se dig lave slowmonstans! Albert, de har sørget for det hele til os. Dreng, nu slår du mig på pludselig en tanke. Fred? Vi sidder faktisk med Nick og Jay. Ja. Det er Nick. Jay. Det er Jay. Før Nick og Jay var vi Nick og Jay. Ja. Nick og Jay kender os. Vi var der langt før, de hed Nick og Jay. Er det ikke rigtigt, Jay? Meget godt. 5-10 år før Nick og Jay. Respect from my heart. Thank you for such a nice trip. Yeah, thank you very much. Thank you. Vi overlevede i ørkenen. I hvert fald, vi er kommet ud nu. Vi overlevede ørkenen. Det var mega nice. Vi overlevede, Jay. Jeg har sat i næsen helt vildt. Jeg vil lige være ærlig nu her og sige, jeg tvivlede ikke på dig et sekund. Vi overlevede. Har du nyt turen? Jamen, det var fedt. Altså, men i hvert fald, vi slutter vloggen her fra i dag. Det var mega nice. Niklas dukker lige forbi. Skal du også være her? Du sover bare hos. Du sover hos os? 100. Okay, jeg har det godt derude. Bortset for det, Albert, som jeg har sagt, jeg har brug for nogle flere følger på Instagram. Ja. Og den her, han har så mange. Og som Albert, han lovede mig, ja, så siger han, gå ned og kig i bunden af videoen. Jamen, Niklas' Instagram står her. Ind og følg. Vi ses. Ja, okay. Kan I have det godt? Husk at give et like, så ses vi derude. Vi ses. Hey. Skal du bare hjem og sove med os, Niklas? Jeg glæder mig. Nå, filmer du? Ja. Okay. Hej, hej.